sammen, og velkommen tilbage til den her video. I dag der sidder jeg sammen med nogle af gutterne. På højrefløjen, der har vi simpelthen Jonas Drøjer. Ja, tak. Venstre fløjen, der har vi Benjamin Nagel. Og ved siden af Drøjer, der har vi simpelthen Jeppe Ølgaard. Okay. Og vi har også Mads Dolby. Og som I nok har læst på titlen i dag, der skal vi simpelthen lave, hvem af vores kærester kender os bedst. Drøjer har desværre ikke nogen kæreste. Ja. Hvis I synes, han er sød, så skriv en kommentar, at Jonas Drøjer er sød. I hvert fald i dag, der har vi simpelthen lavet 30 spørgsmål, hvor der står f.eks. Hvad vil du være som lille? Så hvis det var Jeppe, der trækker den, skal svare til kameraet, den lille, der vil være politimand. Så ringer vi til hans kæreste, efter han har svaret på 10 spørgsmål. Og så skal vi se, hvor mange af de her spørgsmål, hun simpelthen kan om Jeppe. Og så hvis lad os sige, at Emilia Jeppes kæreste kan 7, min kæreste kan 6 og Benjas kæreste kan 5, jamen så er det Benjas kæreste, der kender ham dårligst, og så er det Benjamin, der taber hele lortet. Ja. Drøjer får simpelthen lov til at få en af spørgsmålene op, og så skal personen svare på dem. Jeppe starter med at tage 10 svare på dem, og så ringer til Emilia bagefter, gentage de 10 og ser, hvor mange rigtige hun får. Jeppe starter. Hvilken kropsdel kan du bedst lide på din kærestes krop? Hendes ass. Hendes røv, okay. Hvor meget den første? Hvad kan du bedst lide at træne? Arme. Du kan bedst lide at træne arme, så det er arme. Hvad er din yndlingskunstner? Yndlingskunstner? Altså sådan musik eller hvad? Ja, sanger. ZK, det der. Jamen det må du så være jo. ZK, ja. Så er det Jeppes nummer 4. Det er simpelthen byen eller Netflix med kæresten. Netflix med kæresten. Ja. Det bliver også værd. Hvor kyssede dig og Emilia første gang? Det gjorde vi på Crazy Daisy i Næstved. Nej, det er klassisk, mand. Hvad er det, man skal sige? Crazy Daisy, mand. Næste spørgsmål. Hvad kan du bedst lide ved din kæreste? Hvad skal lide ved hende? Ja, hvad kan du bedst lide at lave med hende? Nå, hvad står der derovre? Ja, hvad kan du bedst lide at lave med hende? Nå, hvad er bedst lide at lave med min kæreste? Ja, er det at tage byen, eller det... Jeg kan rigtig, rigtig godt lide at putte med hende. Flytte, Freddy. Hold nu kæft. Det er sgu da luksus at putte. Det er det. Hvad er din yndlingsdestination? Drømmedestination. Ja, drømme. Hvis du skal ud og rejse, er det Dubai eller London eller Maldiverne? Lolland. Det vil nok være Hollywood eller Hawaii. Hollywood. Hollywood. Fair. Hvor meget vejer du? 82 kilo, du. 82 kilo. 82 kilo granit. Ja, såret i stål. Snart 100 k. Og cirka 2 kilo. Ja, okay, 2 kilo forkert. 82 sådan godkendt. Hvilken bil vil du have, hvis du havde 1,5 million? 1,5 million? Jeg ved ikke, hvad for en bil, der går for 1,5 million. Kan man ikke køre med bil? Kan man godt køre en stabil Lambo for 1,5 million? Ja. Det kan man. Du siger Lamborghini. En brugt Lamborghini fra Tyskland. Okay. Det kan man godt have skåret Lamborghini for 1,5 million. Ja, 1,5 million. Og det sidste. Hvad er dit Candice Crush? Mit Candice Crush? Jeg troede, det var Candy Crush. Det er... Kylie. Nej, klassikeren. Nej, har I set Wolf of Wall Street? Ja. Nej. Jo, Margot Robbie. Du kan vide, hvor hun er, gør du ikke? Nej, jeg ikke set hende. Hende der kvinden, der er Margot Robbie. Ja, hun er altså... Ja, det er præcis. Hun er men det er svaret. Lad os få ringet til din kæreste, lad os se, hvor mange... Hvor mange tror du sådan personligt selv, at hun var rigtig? I hvert fald 6 af dem. 6 af dem? 6 kan godt få rigtig. Har du snakket med Jonas for hvem vil være millionær? Lige om lidt, så får du din kæreste, og så skal du svare på 10 spørgsmål om ham. Er du klar? Ja. Okay, du får ham her. Okay, hej. Jeg har svaret på nogle spørgsmål her, ikke også? Så du skal gætte på, hvad jeg har svaret på, okay? Ja. Den første spørgsmål, vi lægger sgu hårdt ud. Hvilken kropsdel kan jeg bedst lide på dig? Ja, tak! Okay. Okay. Det var også det, jeg sagde. Skide godt, mand. Hvad kan jeg bedst lide at træne? Jeg ved ikke, om det er ryg eller arm. Gæt på en af dem. Ja, tak! 2 ud af 2. Du er fucking vild, mand. Jeg kender ham alt for godt, mand. Min yndlingskunstner. Altså sanger eller rapper. Ej, det er skidt. Kom nu. Er det... Vil I ja! Okay. Du er så fucking vild, mand. Du er så fucking vild, mand. Okay, hvad vil jeg helst? Vil jeg gerne være i byen, eller vil jeg gerne se Netflix sammen med dig? Okay. Ja, tak, man. 4 ud af 4. Hun er fucking god, man. Hvor kyssede vi første gang? Daisy. Ja, tak. Yeah. Hvad kan jeg bedst lide at lave med dig? Er det det, du altid siger? Måske ikke. Der er ikke nogen, der ved det. Det er putte, man. Jeg kan bare ikke lade putte med dig, for at vide. Ja, jamen det gør vi da også, når vi så finder. Jeg vil sige en halv point, for at se film, der ligger man jo også lidt sammen. Ja. Hvad er min yndlingsdestination? Hvor vil jeg helst gerne rejse hen i verden? Asia. Ja, det siger jeg også nogle gange. Altså, jeg svarede Hollywood, så ja, det er fint nok, Hvor meget vejer jeg? Du må gætte 2 kilo forkert. 87. Åh ja, mand. Åh ja, Joe. Jeg vejer 82 tæt på. Hvilken bil vil jeg helst have? En Audi. Nej. Det er, altså, det er også et sindssygt mærke. Mit celebrity crush. Det er hende der fra Kan du huske, hvilken film? Eller hvor er det fra? Eller med Wolf.
Ja, Willem og Wolf. Og hun har sagt lyshåret pige. Ja, point. Ja, point. Wolf Wall Street. Det er 6 point. 6 point. Det var det, du troede. Så det er 6 point. Okay, 6 point. Emilia giver dig simpelthen 6 ud af 10 rigtige lov. Hun giver dig 5 og så 2 halve, så det giver 6. Så er det simpelthen Benjamin tur nu, og han sender ring til Fie, efter han trukket 10 spørgsmål. Første spørgsmål til Benjamin, det er, hvad er din livret? I øjeblikket tror jeg, det er sushi. Sushi? Ja, stabil. Skiferie eller sommerferie? Sommerferie. Tredje spørgsmål til Benjamin, det er, hvad vil du være som lille? Dyrlæge. Dyrlæge, vil du det? Ja, hvem er din yndlings-youtuber? Jeg kan rigtig godt lide Rasmus Brohavs content. Rasmus Brohav? Ja. Så han går under yndlings-youtuber? Ja, det tror jeg. Hvad så I sidst i biografen? Vi så Alita. Alita? Okay. Kat eller hund? Hund. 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 Yndlings-emoji? Det tror jeg er skildpadden. Skildpadden? Ja. Det tror du også meget, mand. Swipe op, tryk på skildpadden, swipe op, mand. Hvilken app vil du mindst undvære? Instagram. Instagram. Instagram helt sikkert, vi mangler to. Hvem fortæller du mest til, din mor eller far? Min far. Din far? Ja. Det sidste spørgsmål er simpelthen, hvem scorede hvem? Jeg scorede hende 100.000%. Hvor vild med at få 7. klasse. 10 sådan forholdsvis nemme. Hvilken er din, synes jeg? Ja, jeg synes også, det var rimelig nemme i forhold til mine, det der. Har du snakket med Drøger for hvem er med millionær? Din kæreste han sidder her i studiet, og lige om lidt så er der 10 spørgsmål om ham, du skal prøve at gætte. Okay, skat. Er du klar? Hvad min livret er? Pizza. Det er sushi. Er jeg? Ej. Skiferie eller sommerferie? Den kan du godt. Sommerferie. Ja, okay, der var okay. Der var okay, okay. Hvad vil jeg være som barn? Vi har snakket om det. Et eller andet måske som taekwondo-kajs. Jeg vil være dyrlæge. Hvem er min yndlings-youtuber? Hvem sidder du med, så jeg må hellere sige noget rigtigt. Det er ikke nogen også, skal vi sige. Så er det gutterne. Det burde det være. Fuck min dårlige skat. Hvad så vi sidst i biografen? Alita. Ja, tak. Kat eller hund? Hund. Ja, tak. Okay, nu rykker det. Den her er måske lidt sjov, men yndlings-emoji. Der er ikke nogen hjælpe, tror jeg. Oh! Ja, tak, skat. Af telefon-apps, hvad for en vil jeg mindst undvære? Instagram. Ja, tak. Kom, du går godt efter 5 minutter. Hvem fortæller jeg mest til? Er det min mor eller min far? Min far. Yeah. Og sidst men ikke mindst, hvem scorede hvem af os to? Jeg tror, at du scorede mig. Godt gået, skat. I fører. I fører, der er stærk comeback. Vi fører, så det er fandme godt gået, skat. Du siger, at du har 6 rigtige, du har 7 rigtige. Alt afhænger af Karoline nu. Jeppe, han læser min op. Mads' første spørgsmål er yndlingstøjmærke. Yndlingstøjmærke. Jeg tror faktisk, det må være Mount Claire, tror jeg. Det synes jeg er fedt tøj. Hvor mange har du været sammen med? Jeg har været sammen med 4. Det ved hun også godt. Du tror ikke, der er sådan nogle dårlige. Sådan nemme nogen, mand, synes jeg. Hvad hedder din bedste ven? Min bedste ven, han hedder Mustafa. Yndlingsfarve. Det må da være blå, tror jeg. Det er sådan en yndlingsfarve. Det er sådan en lille knæk. Mads, du er stadig lille. Hvor mange børn vil du have? Jeg vil gerne have 2. Stabil. En dreng og en pige. Ja. 2. Yndlingssportsgren. Ja, den er... Wow. Okay, det er faktisk nogle dem, der... Det er også dig, der har skrevet de her spørgsmål, Joe. Jeg vil sikkert, jeg vil trække dem til fodbold. Nå, okay. Hvis der er folk, der skulle have 20. Hvornår mistede du de møder? Som 19-årig, faktisk ret sent. Så der er ingen tæt sidder derude, så der er ikke noget galt med at miste sent. Også selvom man ligner en fucking fisfyr. Tak for det. I ligner også fisfyr. Ja, altså, man. Altså, kom her. Så 19 år, der var jeg. Hvad er min største frygt? Hvad er din største frygt? At miste nogen, man har nært. At miste nogen, man elsker. Ja. Juleaften eller nytårsaften? Åh, den er fucking svær, synes jeg. Jeg synes altid, nytårsaften det er sådan noget overvurderet noget, så får man sygt høje forventninger, så er altid lort. Ja. Jeg synes, jeg elsker juleaften, men nytårsaften det er bare sådan noget, hvor man drikker, men sammen med vennerne med fejl. Så det er nytårsaften, tror jeg. Og sidste spørgsmål. Hvem er den dårligste taber? Det er sådan, at mig og min kæreste, det vil jeg nok helt sikkert sige af hende. Okay. Det skal du sige. Så hun er fandme en dårlig taber, mand. Så lad os se, hvor mange bliver hun for rigtigt. Det siges, at min er gået ud endnu en gang, så vi bruger lidt Bentes telefon. Ja, har du stået her med Jonas Drøger for Hvem er millionær? Får din kæreste om her om 3, 2, 1, og tiden starter nu. Hej, Karo. Hej. Første spørgsmål er, hvad er yndlingstøjmærke? Yndlingstøjmærke? Ja. Nej, det var Moncler, men det tænker du få. Okay, andet spørgsmål er, hvor mange har jeg været sammen med? Fire. Ja, tak. Okay. Okay. Det er vist godt. Yeah. Hvad hedder min bedste ven? Min bedste ven? Ja. Mund. Ja, tak. Okay. Okay. Den skal jeg navn, så den er godkendt. Okay, hvad er min yndlingsfarve? Ej, det ved jeg sgu ikke. Blå. Ja, tak. Okay. Den kan du også gøre, den her. Hvor mange børn vil jeg have? 2. Ja, tak. 4 nu. Den er god, den her. Hvad er min yndlingssportsgren? Fodbold. Ja, tak. Boom. Okay, den her håber vi, du kan. Hvornår mistede min møder, altså hvor gamle var jeg? Du var 19. Skat, vi har 6, og der er 3 tilbage. Det går også godt, det her. Okay, hvad er min største frygt? Din største frygt? Ja. Du ved, at jeg skal ikke miste nogen børn. Du er fedt, sker der. Det her. Nå, jeg har aftalt det. Jeg har aftalt det. Skat, det er sindssygt det der. Det var rigtigt. Juleaften eller nytårsaften? Nytårsaften.
Okay, okay. Vi slår os ud af parken. Ja. Skal vi lige få den 9 ud af 10 rigtige skat? Hvem er den dårligste taber os to? Taber? Ja. Vi er begge to dårlige taber. Jamen, hvem er den dårligste? Nej, jeg tror, det er dig. Ja, det er jeg, for det er det. Det er jo dig. Godt gået, mand. Det er forfølgelig mig, men tak for det, Sten. Hvor mange fik du? Mange fik du? Jeg fik 8 ud af 10 rigtige. Damn, bro. I hvert fald, det vil sige, hjælp, du får 6 rigtige. Ja, men. Benjamin får 7 rigtige, og jeg får 8 rigtige. Det er faktisk ret sygt, at tænke på, at Mike har den, der var sammen kortest tid. Er det ikke engang løgn? Ja, og jeg får 0 rigtige. Ja. Jeg håber virkelig, at I kunne lide den her video. Hvis I kunne, så kan I med stort like. Så skal vi se, om vi kan ramme 3.000 likes med en video. Det kunne være freaking lækkert. Ja, tak. Vi har som også lavet video på alle de her drenges kanaler, og det ligger selvfølgelig nede i beskrivelsen. Så drenge, det har været en kæmpe fornøjelse. Tak, fordi I har været med. Ja, for det. Tak, bro. Hey! 1, 2, 3, hey, der er gutterne! Glem ikke at subscribe til den nye kanal, så kæmpe stor pris på. Ellers er der ikke meget, man siger. Tak, fordi I har siddet med, og vi ses bare i mit næste video. Sidst sammen!